Yes, så er vi i gang. Så i den her video, der vil jeg vise, hvordan man kan lave en i GeoGebra, der vil jeg vise, hvordan man kan lave Dannebrog. Og til det, der skal jeg bruge Vexilla Mundi. Den ligger inde på min hjemmeside her, men ellers så er det bare vexilla-mundi.com. Og når jeg kommer ind på den, så skal jeg lige, har den lige sådan en splash screen, sådan en forskærm, skal jeg lige trykke herover Enter, og skal jeg bare scrolle helt ned i bunden. Det kan godt tage sin tid her, kan jeg se. Sådan. Bum, bum, bum. Og ind under D for Danmark, og Danmark ligger øverst her. Jeg går over og trykker på den lille pil her. Og her kan jeg se, at den lodrette dimension, den skal være 28, og den vandrette skal være 37. Det er i hvert fald forholdet mellem den korte og den lange side på fladet. Og hernede, der får jeg simpelthen alle de tal, jeg skal bruge. A står, at den skal være 12. B skal være 4, og C skal være 21. Og tager vi og lægger de tre tal sammen, så får vi også længden, der hedder 37. A 12 plus 12 plus 4, det giver højden 28. Så det er egentlig det, jeg skal i gang med. Og så tager vi fat i GeoGebra her, og her der er det vigtigt, at man lige får lukket algebra-vinduet ned. Ctrl-Shift-A, det er en hurtig genvej til at få lukket den ned. Og når jeg nu har, jeg ved, at det første punkt, jeg kan jeg sætte her i krydset her mellem X- og Y-aksen, og det næste punkt kan jeg sætte 12 ude. Der. Jeg zoomer lidt her, og jeg skal lige finde 12 her. Og så skal jeg ud til 16 her, fordi afstanden skulle være 4 imellem her. Den afstand her, der hedder B, den skulle være 4. Det kan jeg se herinde, og derfor sætter jeg et nyt punkt her ude i 16, som gør heroppe, jeg lægger 4 til 12, det giver sjovt nok stadigvæk 16, og så ved jeg, de sidste punkter heroppe af, der skal den hedde 28, 16 plus 12, det er 28, og herude, der skal den hedde 37. Jeg skal lige zoome lidt ind her. Der. Sådan. Nu har jeg faktisk alle punkterne, og nu kan jeg faktisk bruge det her værktøj, der hedder vinkelret linje, for ligesom at tydeliggøre fladet. Jeg tager og markerer sådan der, og den kan vi lige lave stiplet, bare fordi det er sådan det er en hjælpelinje. Så jeg går over her, under linjeværktøjet her, laver den stiplet sådan, og den næste, der skal jeg gå over og gøre det, så husker den simpelthen. Så laver den vinkelret på min y-akse, der, vinkelret på y-aksen. Nu gør jeg det samme hernede, vinkelret på x-aksen, og det samme gør jeg her, vinkelret på x-aksen, og den sidste her, vinkelret på x-aksen, og de fleste kan nu godt se, at der et eller andet sted er et omrids af et Dannebrog der. Jeg bruger nu her det her værktøj, der hedder skæringsværktøj, og så finder jeg alle de skæringspunkter, der ligger mellem de her stiplede linjer. Ups, jeg fik ikke trykket helt præcist, men trykker jeg præcis, så finder den altså præcis punktet imellem der. Og herind, der fik jeg heller ikke trykket præcis. Sådan der, og om lidt, så er jeg faktisk mere eller mindre klar til at tegne hele mit flag op. Til at starte med, så tager jeg og tegner de 2 kvadrater, der er herude, og så snart jeg nu har tegnet den første kvadrat her, så går jeg op og vælger farven rød, og jeg giver den næsten en fuld farve her. Jeg gider ikke give den helt fuld farve endnu. Det kan jeg lige så godt gøre med det samme. Så er det gjort. Op på 100%. Bum. Der. Og her. Nu behøver man sådan set ikke at tegne det hvide kors i midten, fordi man kan jo egentlig bare fjerne al baggrund. Den lagger min computer her. Der. Prøv igen her. Og så er vi ved at være i hus om lidt. Men jeg vil egentlig gerne vise, hvordan man egentlig også kan lave det her kors i midten. Og egentlig tegne det som en polygon. Se, det vil faktisk starte ud med at være rødt nu, fordi nu har jeg den røde farve. Så hvis jeg starter hernede, så skal jeg også slutte dernede. Så hvis jeg går derfra og derover og bare følger hele mit kors rundt der, så tegner den op som en polygon. Og til at starte med bliver hele fladet så rødt. Men så skal jeg ind og vælge at ændre den her røde farve til hvid. Og hvid er ikke en del af grundpaletten heroppe, så derfor skal jeg trykke på det der plus der, hvis den gider, der. Og så har den fravalgt mit kors derinde, så jeg bliver lige nødt til at gå ind og vælge korset igen. Gå op her og tryk hvid,
og så er jeg faktisk færdig med mit flag. Jeg kan tage et screenshot af det, og så er jeg egentlig i bund og grund fint færdig med min opgave. Det var måden, man kunne konstruere Dannebrog på